Velkommen tilbage til min kanal, og ja, I tænker nok, at det er noget af en clickbait-titel, som jeg har sat på den her video. Det er det faktisk også, men meget af det har også en lille smule relation til det, jeg skal til at fortælle jer. Og det er også en af grundene til, at jeg ikke har lavet video i sådan kontinuerligt i meget lang tid, fordi det er et projekt, jeg har arbejdet på de sidste 2 år. Jeg har selvfølgelig haft en produktionsselskab med til at hjælpe mig med at lave det her program, og det var faktisk også dem, der opsøgte mig til at starte med. Til de af jer, som kender mig, ved jeg også godt, at jeg har haft problemer med internet-scammers, som har stjålet mine identitetsbilleder og brugt dem til at scamme kvinder for penge. Meget af det, der er foregået, det er foregået således, at de her personer, som gemmer sig bag mine billeder, har brugt dem til at skabe forhold til diverse kvinder over hele verden faktisk. Jeg har fået sporet ofre fra en del Europa, Afrika, Asien, såsom Vietnam, Singapore, Thailand, og så også folk i New Zealand, Australien, folk forskellige steder i Nordamerika og Sydamerika. Og så har jeg mødt enkelt fra Danmark. Og det sker altså både på Facebook, Instagram, LinkedIn, alle mulige forskellige spille-apps, der jeg har fået at vide, der de også er på amerikanske dating-apps. Og de bruger også en masse forskellige spille-apps, som sådan noget som Scrabble og karaoke-apps. Og første gang jeg opdagede det, det var for cirka måske, jeg mener det er 3 år siden, og det der er mest skræmmende ved det hele, det er, at nogle af de profiler, som er blevet tilsendt til mig fra de her ofre, der kan jeg se, at nogle af profilerne er helt tilbage fra 2016. Så det er altså rimelig crazy. Der er altså masser af folk derude, der følger min rigtige Instagram-profil og Facebook, og via dem, så stjæler de altså mine billeder til at lave de her falske profiler. Det har været noget af en sindssyg oplevelse, fordi at inden vi begyndte at lave det her program her, så var jeg ligesom begyndt at kunne prøve at stille det til siden. Men der er også meget af det, som i forhold til programmet, jeg ikke kan sige lige her, fordi at det kommer altså på DR den 25. december, og man kan allerede streame de 3 episoder, der er lavet fra klokken 6 om morgenen af. Og det er altså en rimelig vild dato, som programmet kommer op på. Det er jo dagen efter, alle er hjemme, folk har spist sig fede og trætte og ligger bare i sofaen og skal have noget underholdning. Så det vil jeg rigtig gerne anbefale til jer derude, at tage et tjek en gang. Der er mange, der tænker sådan, hvordan kan man blive scammet af en falsk profil? Kan man ikke sige, at det er en falsk profil og bla bla bla? Men de her scammers har altså et ret overbevisende historie og en metode, hvilket man også ser i dokumentaren. Men som sagt, det har foregået i rigtig mange år nu, og jeg har kun oplevet det de sidste 3 år. Og tingene er således, altså første gang jeg fik det at vide, det var ved, at der var en kvinde på Facebook, der skrev til mig, at der var altså nogen, der brugte mine billeder til at lave de her scams. Og lige siden efter hende, da den første mail poppede ind, så var der nærmest sådan 3-4 kvinder om ugen i en stor stykke en periode, som bare kontaktede mig vedrørende de her falske profiler. Og det har været noget af en rutsjebane med masser af forskellige følelser og følelser af, at jeg har gjort noget forkert. Men det har jeg jo ikke. Jeg laver ikke andet end, ligesom alle andre gør, med at lægge ting op af mig selv på min Instagram. For mig er det vigtigt med det her dokumentar, det er ligesom at sprede budskab. Det er rigtig vigtigt for mig at pointere, at man ikke skal skamfulde de her kvinder her. De er allerede blevet snydt, de er allerede helt nede i kulkælderen, og det er sindssygt modigt for dem, synes jeg, at de har åbnet sig op for mig at fortælle, hvad de var udsat for. Og jeg synes bestemt også, at de her offer kan aldrig nogensinde være helt 100% skyld i det, der er sket. Det er ikke dem, der gør det kriminelle. Det er scammeren. Og det vil altid være scammerens skyld, som er skyld i, at de her kvinder har hoppet i en fælde. Og vi ved det selv, vi kender ældre mennesker, der falder i alle mulige andre forskellige scams med telefon og tror, de taler med en rigtig politibetjent. Det gør de også her. Det er bare en anden scenarie. Og det er ikke kun kvinder, der falder for de her romance scams. Det er også rigtig mange mænd, der falder i de her scams. Og ja, det samme med mange af jer unge, der også falder i scamsene i forhold til, når I skal købe sneakers eller whatever på Facebook, på det der salesmarked. Alt virker lige op til at være rigtig troværdigt, og så alligevel ikke. Men jeg håber, at I vil tune ind her på søndag den 25. december og se de 3 afsnit. Og det er egentlig bare det, jeg har fortalt for den her gang. Og hvis I ikke ses i en anden video end da, så må I have en glædelig jul og godt nytår. Og vi ses i næste år.